In a world where phones can do magic, one man and another man, they were on a mission to save the world. In the beginning, they met an evil spider. Jeg sender en evig guy for at dræbe dig. Jeg healer. Jeg dræber. Mega kill! Oh, should I do that? Yeah. The wise guy of the woods heard of their bravery. Hej. I er de udvalgte, der skal ud på en færd. I har vist jeres mod ved at bekæmpe edderkoppen. Jeg har en opgave til jer. The Evil Guy har fået fat i et farligt artefakt, han kan lave ond magi med. I skal nu ud og finde ud af, hvordan I kan besejre ham. Og få dette onde artefakt til mig, så vi kan destruere det og få godhed tilbage i verden. In the search of answers, they met a troll. Ja! Gå væk, domæner! Nej! Er det her? Må jeg ikke dræbe jer? For at fange the evil guy, skal I gå øst om søen. On their path, they met a man once thought to be dead. Jeg er Steve Jobs. Min skikkelse er genopstået ved styrken på iPhone 6S. I blev ført bag lyset af The Wise Guy. Hvorfor skulle vi ødelægge iPhone 6S? Tænk på alt det gode, den kunne gøre. Sammen kunne vi skabe Apple 2 og bygge fantastiske produkter med styrken fra den fantastiske iPhone 6S. Ødelæg den ikke, men bring den til mig i stedet. Hvad siger I? Er I med mig? But will they endure the final battle? Tror I virkelig, at en flok russer som jer kan besejre mig, The Evil Guy? Jeg har iPhone 6S, den mest kraftfulde telefon, der nogensinde er lavet. Kom bare ind, tag kampen op imod mig.
besejrede mig. Hvordan kunne det ske? Jeg havde jo iPhone 6S, den mest kraftfulde telefon. Jeg gjorde det umulige. Jeg skaffede iPhone 6S tilbage til mig. Nu vil jeg destruere den og bringe godhed tilbage til verden. Fantastisk! I har givet mig iPhone 6S. Med den kan jeg nu bringe min krop tilbage. Fantastisk! Alle de produkter, alle de idéer! Hvorfor, når vi har en trylefon, hvorfor skal det overhovedet være skærmen længere? Lad os lave noget nyt! Hvad med? Ej, kræn!